I 2012 havde hans to selskaber, Douglas Entertainment og Baby Home Apps, et samlet overskud på omkring 15 millioner kroner. Men derudover fik Kasper Christensen ifølge Ekstra Bladets granskning af selskabernes regnskaber udbetalt en månedsløn på 416.000 kroner. Dermed lander komikerens samlede indtægt på omkring de 20 millioner kroner i 2012. I 2007 fik han 2 mio. For at være vært på TV2's underholdningsprogram Deal No Deal.